Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne taske fra Octopus. Her er vi fat i en af de store mobiltasker, som er lavet i lækker blødt skidt, og den har sådan en god kontrast lige med de gyldne lynlås her i toppen. Så vi ser bagpå, kan vi se, at der er en stor lynlåslomme, og der er, så man kan klikke remmen af, hvis man ikke ønsker at have den på. Ellers så åbnes tasken her med lynlås, og indeni kan vi se et stort rum. I den ene side er der lige en lomme til mobilen, og i den anden side er der plads til en masse kreditkort. Har lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.